født ind i buddhismen? Når man er født ind som buddhismen, det er ligesom ifødt med kristendom, ikke også? Ja. Så man blev buddhisten, fordi faderen er, men det er nok også den med, at buddhismen, vi er jo sådan, at man har jo ritual om tradition, man kan følge med. Så det har det godt med. Hvorfor tror du, at buddhismen har haft en stor udvikling i Danmark og generelt i Vesten? Jeg tror ikke, at det bliver stor i Danmark, men man kan jo se, at vi er lige startet til at komme ind i Danmark. Men det har jo nok startet. Tempel starter nok for måske 30 år, jeg ved ikke. Jeg har ikke undersøgt nærmere, fordi det startede jo med templet ude i København, i Daglør, og så Stenløs. Det er den første, ikke også? Men jeg tror, at grunden til, at vi tager buddhismen med, det er nok også en del af, at buddhismen er jo ikke bare noget, vi siger, kom, I skal være med. Jo, I er velkommen til at lære os at kende, men det er ikke sådan, vi tvinger folk til at skifte deres tro. Så buddhismen er jo sådan, at vi er åbne for alle. Kom og lær os at kende, uden at du skifter din tro eller religion til at være buddhismen, før du kan lære os. Så det er jo, buddhismen er jo sådan en filosofien i sig selv, at man ikke bare hjernevasker folk til noget. Du skal selv komme og lære os at kende. Du selv finder ud af, om det her, det er noget for dig. Hvordan og hvor ofte mediterer du? Det gør vi hver gang, når vi bliver bøn. Og hvor ofte mediterer du? Det er nok både morgen. For munken, det er jo så morgen og aften. Men ikke alle er jo sådan. Det er jo at meditere. Det vælger jo ikke, at du kan selv vælge, hvornår du gerne vil. Hvordan ser en hverdag ud som en buddhist? Når man er sammen med de andre, som det har de andre tro. Vi prøver at være neutrale. Vi bedømmer ikke de andre, bare for udseende. Ikke? Men flink og rar for at være flink over for alle og hjælpe med hinanden, hvis man har brug for den hjælp. Så kan man så sige, at de er harmonier af. For alle mennesker er jo ens. Tror du, at buddhismen i fremtiden kan blive lige så stor som f.eks. kristendom eller islam? Det tror jeg nok. Det tror jeg. Hvordan forholder du dig til de andre religioner? Det er, hvis de spørger mig, så vil jeg nok sige, at vi alle er jo lige værdier. Så det mener jeg. Vi generer ikke de andres religion. Vi ser ikke ned til dem, bare fordi man har de andre tro. Har I nogen kritik om buddhismen? For eksempel nogle forældede normer eller værdier, som der kunne være i kristendom eller islam? Nej, det mener han ikke, at der er noget, han vil gerne lave om på den buddhisme, som Buddha har lært os. Men selvfølgelig skal man jo nok prøve at indordne sig ind i det nye, i det nye år, som vi kommer ind. Det er ligesom munken, normalt så klæder man jo ikke sådan meget. Man har ikke så mange tøj. De har kun det her tøj. Men nu når man kommer ind i sådan en yoga, hvor det er koldere, så er man nødt til at have varmt tøj på. I stedet bare lille stof, som man har påklæder sig. Eller så mener han ikke, at der er noget, han gerne vil lave om, eller
ser de dårlige ting eller noget som de andre. Altså, Ser du buddhismen som en religion eller livsfilosofi? buddhismen er jo ikke religion. Så det er noget, det du siger, det er filosofien. Vi har, Buddha har ikke betragtet sig som Gud. Han er født og opvokset, ligesom alle de andre, og døde, da han var 80 år. Så det er ikke noget overjordiske. Så han har aldrig betragtet sig som Gud. Han er bare en, der har fundet veje til at blive frie for, at man ikke, så som man siger, at blive født er jo en lidelse. Han finder veje, der ikke skulle, der bliver fri for lidelse. Det er, at man ikke bliver genfødt. Og det ligger inde i buddhismen. Der er nogen, der sagde og tror, at buddhismen tror på at blive genfødt. Jo, det er alle er genfødt. Buddha har sagt, alting, der er levende, er genfødt. Men man ved ikke, hvad man bliver født til det næste liv. Så det kan godt være, at jeg næste liv, jeg er måske født som en kat. Man ved ingenting i det næste liv, hvordan det er. Så det er derfor, han finder veje, som han ikke skulle blive genfødt. Det er det, han opnår til nirvana. Det er fordi, han skulle ikke genfødt mere. Og de ting, han efterlader her, det er det, han kan fortsætte med at belære os, for at man ikke skal blive genfødt. Han vejleder os til, at man kan undgå en lidelse.